Halløj og velkommen til en introduktion til hvordan man laver spil med teoretisk baggrund. Mit navn er Michael Holson, og sammen med Jake Sølberg vil vi forklare hvordan vi bruger Gamefield til at styrke spiloplevelsen hos brugeren. Hvad skal vi igennem? Som sagt, så skal vi lave et 2D-spil med teoretisk baggrund. Her vil vi gå i dybden med Steve Swings Gamefield-teori. Det gør vi ved at lave 3 iterationer eller videoer, hvor vi forklarer betydningen af Gamefield. I disse videoer vil der være opgaver, hvilket kan være en god hjælp til at forstå teorien. Så hvad er Gamefield? Gamefield består af 3 byggeklodser: Real-Time Control, Simulated Space og Polish. Disse 3 har på hver deres måde en finger med i spillet, når man snakker om Gamefield. Den første byggeklods er Real-Time Control, er ligesom at føre en samtale. Men her snakker man med spillet. Spilleren tænker på hendes næste træk. Controlleren udfører kommandoen, som der så skal igennem processoren, for at spillet kan vise hvad der er forstået som handling. Herefter går det tilbage til spilleren. Den anden byggeklods er Simulated Space, handler om selve spilrummet inde i spillet. Spillet har grænser for hvad det kan gøre og hvor hurtigt det kan gøre det. Dette handler om hvordan spillerens funktionalitet virker, også hvordan spilleverdenen skal tolkes. Eksempelvis her i Flappy Bird, hvor der er grænser for hvor langt du kan flyve, og det forværres hvis man støder ind i en blok. Den tredje byggeklods af Polish handler om udseendet på de funktionaliteter der er i spillet, men handler også om hvordan spillet mere metaforisk ser ud. Det er ikke nok med at man laver en blok eller kalder det for en spiller og kalder det for en spiller. Nej, spilleren skal kunne føle sig som karakteren i spillet, og det handler både om hvordan det ser ud og også om opførselen. Eksempelvis når spilleren skal lave spark på modstanderens ben, skal karakteren kaste sig ned med benet strækt, mens en bind følger med benet. Denne model findes i Steve Swings bog, hvor han sætter fokus på hvilke spil der har det ene og det andet af de 3 byggeklodser. Steve Swings snakker om Street Fighter 2 som en af dem af de alle 3 har. Street Fighter 2 minder lidt om Tekken og Mortal Kombat. Grunden til at han lige har valgt Street Fighter 2 er at man har Real-Time Control, som er denne karakter der skal slås, og man har Simulated Space af de funktionaliteter som karakteren har og spilleverdenen. Og til sidst har vi Polish i form af udførelsen af de forskellige funktionaliteter. Som sagt bliver det her til 3 videoer, men her vil vi gå dybere ned end de 3 byggeklodser og fortælle om input response i vores første video. I den anden video vil vi gå i dybden med kontekst og metaforer. I den sidste video vil vi fortælle om polish og rules. I de sidste 3 videoer vil der være opgaver, som man kan løse ved at få bedre forståelse af Gamefield.